Hej og velkommen til Kulturkanalen og Kunst på Tiden. Igen i dag har jeg Jan Morell i studiet, og sidste gang var vi sådan meget vidt omkring, både i noget kunsthistorie og noget Danmarks historie, og ikke mindst i Jans historie fra barndom og ungdom, og du skal ikke tro, du er noget, mentaliteten, og hvem tror han egentlig, han er, og frem til, at han rent faktisk fandt ud af, at han var noget, og hvem han også var. Velkommen til dig igen, Jan. Tak. Jeg er glad for, at du fandt ud af, at du kunne noget, og at du er noget. Og jeg er også glad for, at du nogle gange bestemte dig for at svinge til højre ud i Thyplantagen. Eller til venstre, i stedet for til højre. Du kunne til venstre, ja, det var det. Ja. Fordi at ellers havde du jo nok ikke været den person, du er i dag. Og det var også det, vi talte om sidst med, at der er jo den lige motorvej ud af livet, bare derudad og ikke se hverken til højre eller venstre. Og overhale så mange som muligt, man kan. Mm. Og så er der den der maleriske vej gennem livet, som er den, der giver mest i den sidste ende. Både på godt og ondt. Og som du også sagde, jamen du havde jo taget den maleriske vej, den snoede vej. Men hvor du også havde fået alle de der ekstra oplevelser med, som livet giver. Vi var lidt inde omkring, vi var selvfølgelig inde omkring din billedkunst, men også det rent musiske. Og så var du ved at fortælle om en oplevelse, du havde haft, eller dine oplevelser på Bali havde gjort noget ved dig. Hvad var det helt præcis, du oplevede, da du var ude at rejse? Hvad tror du, det var, der skete dernede, som gjorde, at du sprang ud i showbiz og tog den vej efterfølgende, da du kom hjem? Bali er jo karakteriseret ved, at de mennesker, de har en helt anderledes indstilling til livet og især til døden. De er utrolig åbne, og det, der i andre sammenhæng kunne virke som noget meget irriterende, det er for eksempel, de kommer her, where do you come from, og alt det der. Og det førte næsten altid til, at de fandt noget til os at bo i. Et godt sted, og nogen, det er nogen, der laver god mad og sådan noget der. Ja. Utrolig indlevelsesevne og en fantastisk humor. Jeg kan huske en gang, vi var på en strand i Padang Bai, hed det, og det hedder det stadigvæk. Og så lå der en hund, sådan en opsvuld med hund, der var ved glæden noget garn. Ja. Og jeg sagde en dag til en fisker, hvorfor ligger den der? Nu ligger der i 4 dage. Men hvorfor bliver den ikke fjernet? Spurgte jeg. Ja. Fjernet? Der er ingen, der vil røre ved den. Okay, så men skal den så bare ligge og røre? Ja, det skal den i hvert fald. Så sagde han, because it's the policeman. Det er jo en politibetjent. Hunden havde været politibetjent. Hunde er allernederst på rangstigen på Bali. Det er ikke så charmerende. Men det var ikke røget, for det var en gang politi. Og det hang sammen med, at politiet var korrupt på Bali. Ja. Men de havde den der humoristiske, og så grinede han jo. Selvfølgelig, jeg tænkte, at det er noget svineri, det her, og miljøsvin og sådan noget, tænkte jeg ikke. Ja, lige præcis. Det sagde jeg ikke. Så kom moralens vogter op i dig. Så kom moralens vogter. Ja. Og vi var også til en kæmpe begravelse dernede med over 100.000 mennesker i gaderne, fordi det var den sidste kongesøn, tror jeg det var, der døde. Et begravelsesstativ på 27 meter. Hold da op. Jamen, det var helt færdigt. Vi var tæt på, og måtte fotografere kongen, der lå og brændte i kokos. Nødder. Ja. Ja, det er jo spændende at opleve. Altså, det er jo helt anderledes, end som vi gør det herhjemme. Det er helt anderledes. Jeg tror, det er derfor, jeg er ikke bange for at dø. Jeg er bange for at dø i livet. Altså, jeg forlader livet. Gå død i livet. Ja, okay. På den måde, ja. Selvfølgelig er jeg ked af tanken om, at mine børn og børnebørn får jeg ikke oplevet, når de bliver folkepensionister. Nej, forhåbentlig ikke, for så er du jo tusse gammel. Jamen, det er jo det. Altså, så er du nok ikke så lækker mere. Ej, så kommer du til at ligne den hund, der ligger på Bali. Hvad betyder tro for dig? Fordi nu du siger, at du ikke er bange for døden, blandt andet efter dine oplevelser på Bali.
troen betyder noget i mit liv, og det er faktisk fremst, fordi jeg voksede op i et kristent hjem, hvor vi gik i kirke, og jeg elskede salmesang og orgel især, og kombinationen af det. Jeg kan ikke huske et eneste ord af det, som præsten prædikede i kirke. Jo, amen. Amen. Det glemmer jeg aldrig. Nej. Men jeg husker præludierne og postludierne og alt det der. Det kunne jeg helt vildt godt lide. Ja. Så min farfar var formand for Indre Mission i Klitmøller. Mm. En mild mand, sådan som jeg husker ham, som 8-årig. Jeg var 8, da han døde. Han var som sagt formand for missionen og tog initiativ til at bygge det missionshus, som nu er nedlagt. Min far så voksede op i det der Indre Missionske liv sammen med 2 brødre. Men på et tidspunkt, så kan jeg godt huske sådan mine forældre snakker om, at nu er det snart slut og sådan noget. Og det hang så sammen med, fik jeg at vide, at blandt andet, at min fars kusine blev gravid med en suft. Og derfor blev hun af de ældre, det hed det ikke, men det hed det i Jehovas vidner, tror jeg, ja. Blev hun udvist ja. Og kom og måtte føde i dølsmål. Ja. Og først, hun kom først tilbage i det væk, lang tid efter. Og det gjorde han smagt med døren. Så skulle han ikke mere med Indre Mission at gøre. Så vi voksede op i vi var 5 børn, og voksede op i et kristent hjem, som også underholdt med at synge og spille salmer, og tog lejsende sange og alt sådan noget rundt omkring i Thy. Så kom 68'erne, og jeg var med til at oprette VS i Thy i 1968. Og det gjorde, at jeg troede faktisk, at jeg var ateist, og jeg ville melde mig ud af Folketinget. Folketinget, det kan man ikke gøre, man ikke med dem. Nej, med Folkekirken. Folkekirken. Ja. Og jeg gjorde det aldrig, fordi jeg har en uddannelse som organist, og jeg tænkte, at jeg kunne aldrig få et embede, hvis jeg ikke var medlem af Folketinget. Eller nej, jeg er ikke Folketinget, det er nok det, jeg skal næste gang. Ja. Hvis jeg ikke var medlem af Folkekirken. Ja. Nå. Men så langt senere, også efter jeg havde lavet sådan noget solidarisk socialistisk børne- og ungdomsarbejde, hvor vi fik de unge fra stenbrugerne, især i København, op at stå. Da jeg så havde været der, og mine forældre begyndte at snakke om, jamen altså, det er jo næstekærlighed i praksis, så gik det sådan langsomt op for mig, at det var startet med kristendom. Det startede, at jeg blev socialist, og ja. Er det den dag i dag. En eller anden form for socialt, nej, hvad hedder liberal socialist. Det, der så fik mig til at være sikker på det, det var, at jeg for nogle år siden, 20 år siden, før min far døde, fandt sådan et lille brunt, hvidt billede fra 20'erne, hvor han og et par brødre og, var på. De stod med en violin. Så lå der en mand i en hundekurv, sådan en flettet hundekurv, og jeg tænkte, hvad er det for noget? Jeg spurgte, hvem er det her? Jamen, det er den værkbrudne. Den værkbrudne. Ja. Det vidste jeg. Jeg har aldrig hørt det ord. Det viste sig så, at det var en fysisk handicappet, og det hedder så senere krøbling og invalid og alt det der. Det var mange kært barn og mange navn. Men så siger jeg, hvorfor var han der? Jamen, han boede hos os. Okay. Jamen, og det var så før du kunne huske tilbage, eller hvad? Okay. Boede han der? Ja. Jeg har aldrig set ham. Jamen, hvorfor gjorde han det? Jamen, det gjorde han simpelthen, fordi han kunne jo ikke klare sig selv. Nej. Siger min far så. Så han har boet der i en årrække, og det koster nogle flere penge for dem livet, men det var bare noget, det var en selvfølgelighed. Ja, at man hjalp selvfølgelig, når man havde mulighed for det. Ja. Ja. Og det har lavet videre i mig. Og nu er jeg så ikke medlem af et politisk parti, nu er jeg medlem af et meningsråd. Ja. Herrens vej er urensagelig. Ja, det må man sige. jeg skrev faktisk en artikel om, der hed, Kristen først, socialist så. Ja. Nu er der mange, der vil sidde og protestere. Nej. Socialisme og kristendom, det er ikke noget med hinanden at gøre. Men det har det for mig. Ja. Og det er selvfølgelig en parafrase på
på Søren Kierkegaards menneske først, kristen så. Ja. Først op live, så oplyse. Og Kold, han er jo også fra Thisted, og det er jeg stolt af. Ja, lige præcis. Du har jo skrevet to digtsamlinger. Ja, flere, du har i hvert fald men to det, med. Det er det solo samlinger, jeg har skrevet. Hvad betyder ordene for dig? Er ordene lige så vigtige for dig som det at komponere noget musik og det at komponere et maleri? Giver de dig lige så meget? Ja, altså, ja, det, der er mange paralleller, men jeg vil sige, at det er sjældent, jeg forstår det digt, jeg lige har skrevet. At du forstår det digt, du lige har skrevet? Det er sjældent, jeg forstår det digt, jeg lige har skrevet. Ja. Det går sådan langsomt op for mig, fordi det er sådan noget, jeg først senere bliver klar over. Rigtig for alvor. Selvfølgelig forstår jeg ordene, og bevidst sætter jeg også nogle ord sammen og laver alliterationer, resonanser, alt det der dyre, ikke? Men det er... Når så andre læser det og kommenterer det, det er helt vildt fantastisk, når nogen kommenterer det. Det gør min kone. Ja. Hun er også min muse på det område. Mm-hmm. Tak. Men altså, i bund og grund ligner det jo hinanden. Og det vil sige, der er måske forskellen, eller der er den forskel, at mine digte ikke er konkret, det er ikke landskaber. Nej. Mine digte er abstraktioner. Men jeg skaber billeder i digten. Mange billeder. Ja, men i en abstrakt form. Men i en abstrakt form, det hører uløseligt sammen. Ja. Kunne du ikke prøve at læse et af dine digte op fra din bog? Jo. Så vi lige får en fornemmelse af, hvor du bevæger dig hen i ordene. Ja, altså... Nej, hvad skal jeg tage? Nå jo, der er et digt, som jeg skrev, som har en relation til det, vi talte om sidste gang. Ja. Med at finde sig selv, være sig selv, finde ind til sig selv. Det er jo et livsprojekt. Og den skal jeg ikke læse hele digtet, jeg kan bare lige læse lidt af det. Der er intet i verden, jeg hellere vil, end helt og holdent at være mig selv. Sig nærmere tiden, da jeg må væk. Jeg hører bordet kalde. Jeg ønsker at blive bedøvet. Jeg ønsker at blive bedrøvet. Jeg har nerver og er så bedrøvet. Der er intet i verden, jeg hellere vil, end helt og holdent at være mig selv. Men nattens nattesved er led. Mit ego er lille, jeg er så fed. Jeg angrer mine sønner og glemmer Minas ønder. Der er intet i verden, jeg hellere vil, end helt og holdent at være mig selv. Ja. Jeg har også sådan et vredt digt. Må jeg læse det? Ja, det må du gerne. Lad os bare få det ud. Jeg var i sundhedssektoren i 80'erne. Og 90'erne. Og jeg blev så træt af alle de der sundhedsbudskaber, som væltede ind. Der var der papirreklamer dengang. Og nu i fjernsynet, det er helt fantastiske programmer om tynde, der skal blive tykkere og tykkere, der skal blive tyndere, og jeg ved ikke hvad. Og man skal gøre en hel masse for hjertet. Ja. Men man skal det, det er jo sundt at dyrke sex. Ja. For hjertet. Hallo. Det har de lige fundet ud af. Derfor skrev jeg et digt, ja, som hedder Sundgåelse. Alt det, man skal undgå, og det, man skal gøre, det ikke til at holde ud. Undgå familien. Tag på arbejde. Undgå kriminalitet. Dyrk sport. Undgå ensomhed. Gå til porcelænsmaling. Undgå ildebrand. Gå på biblioteket. Undgå fedme. Løb din vej. Undgå salmonella, spis hjemme, undgå ulykker i hjemmet, tag på byture. Undgå racisme, gå i sort. Undgå alkoholisme, vær beruset. Undgå politikerlede, bliv medlem af Folketinget. Der var den. Der kom den. Undgå sol, bliv i Danmark. Undgå sindssyg, bliv surrealistisk maler. Undgå smerte, selv dit hjerte.
Undgå sump, bliv dog rig, undgå kærlighed, bliv blind, undgå varme, bliv kold. Undgå graviditet, bliv asket, undgå nærvær, se fjernsyn, undgå AIDS, bliv blotter. Undgå livet, bliv død. Undgå døden. Digt. Ja. Du kan jo altså noget med de ord der. Og du gør det jo på en, selvom du siger, det er et vredesdigt. Ja. Det er jo stadigvæk en fin måde at få din protest og din utilfredshed ud på. Fordi den ikke på nogen måde er stødende, som jeg hører dig læse det der. Men det er sådan lige, hvor folk tænker, nå ja, det har han jo ret i. Mm. Ikke? Mm-hmm. Altså med de ting, du skriver der, de paralleller, der er, og de forskelle, der er. Ja. Og i det hele taget, jamen bare gør noget. Mm. Tak. Ja, så hvis ikke du kan leve af at være komiker og spille musik og male, så vil du leve af at skrive. Nej, det er for sent. der var lige et ting, jeg tænkte. Jo. Det er også lidt med musik at gøre. Og sange og ja, kammertonen af. Det er sådan lidt en blanding. Ja. Der er så mange sange, jeg ikke har sunget om den kærlighed, som gør syge raske. Der er så mange sange, jeg ikke har sunget om den kærlighed, som gør seende blinde. Der er så mange sange, jeg ikke har sunget om lidelse og sorg, om dødens uduelighed. Der er så mange sange, jeg ikke har sunget om udsigten til uvished i det yderste sekund. Der er så mange sange, jeg ikke har sunget om de minimirakler, der er i mit liv. Der er så mange sange, jeg ikke har sunget om angsten for at gå død gennem hele livet. Der er så mange sange, jeg ikke har sunget om suget i savnen og om livet i længsel. Giv mig et A. Så skal jeg synge. Man kan i hvert fald sige, at du går jo langt fra død i livet, tænker jeg. Altså, det er det, jeg er bange for. Ja, det ved jeg godt, du sagde, at det var du bange for. Men jeg tænker, at det er jo totalt umuligt for dig at gå død i livet. Fordi du netop har alle de her strenge at spille på. Fordi du hele tiden kan bevæge dig fra A til B til C til D til E. Mm. Du kommer ikke til at opleve stillestand et sted. Nej, det kan jeg ikke. Og hvis der bliver en snært af stillestand, så skifter du bare lige gear og flytter dig over i noget andet. Ja. Og så kan du køre videre med A, projekt A igen. Ja, jamen, det er sådan, det er. Ja, som du også startede med at sige, at jamen, hvis du oplever, at du lige har en pause i maleriet, og det ikke helt spiller for dig, som du gerne vil, så spiller det på flyet, ikke? Og så henter du noget fra det og kan gå videre med malerkunsten. Ja, det hedder noget med fine ord, det der med, at I supplerer hinanden og befrugter hinanden. Ja. Billedet, ordet, musikken. Ja, altså de går jo op i en højere enhed. Det går jo op i en højere enhed, og der er jo en sammenklang og et samspil imellem de ting. Ja. Må jeg læse et digt, som også har med erotik at gøre? Det må du gerne. Men erotik i naturen? Ja. Altså, ja. Ja, lad os høre. Ikke konkret. Det er simpelthen et digt, som er inspireret af vejrudsigten. Jeg elsker vejret. Ja, på godt og ondt. Nej, hvad er det onde ved vejret? Ja, det er jo regnvejret. Eller noget. det er det, man siger. Der er jo ingen dårlig vejr. Det er kun dårlig påklædning. De der billeder uden regn, det var ikke så meget vejr. Ej, der kunne vi godt trænge til noget regn. Det hedder Keminova, det der. Ja. Og hvor får du den titel ind? Hvorfor kommer den titel ind? Det er fordi, der er sådan guld i det himlen, og der er sådan noget sørgeligt i det, synes jeg. Og, ja, så kunne det måske lige en Keminova, der ligger der på Akertange. Ja, lidt forurenet. Eller Harboøretange. Ja. Men vejret, det optager mig meget, at der kan ske noget ude i naturen, som, ja, det fremgår her.
Så er det i vævesigten. Stille, stille. Brisen besøger en kind. Hår giver efter og viger for vind. Bryster strider og hjertet blæses om kul. Tåren græder hud og skiller læber, støder storm. I øjet af kønnes orkan ses himle, der åbnes. Den er illustreret af den gode Hans Krull, ham jeg kalder 3xV. Han er vild, han er vildter, og han er varm. Ja. Og det var så sjovt, for vi sad hjemme på min terrasse og snakkede, og jeg læste digte, og så sad han med sådan nogle anatomiske tegninger og malede portrætter af mig. Ja. Oven i dem. Oven i dem. Altså, bare det med at få sådan en idé, så er man altså lidt syg i hovedet, Hans. Jo, så er man, men det er jo det, du sagde med at undgå sindssyge, blive surrealistisk maler, ikke? Det er altså, det. At gøre de der surrealistiske ting. Jamen, det er jo det. Her er et portræt af mig. Ja, fordi det er jo de der anatomiske, det er det jo også på forsiden, det der går ind. Det er nemlig det. Ja. Hvad betyder dit samarbejde med ham? Du har jo sådan lavet lidt events med ham, kan man sige. Altså han er ja, i hvert fald lidt sådan. Lidt. Han har tegnet mig en gang i en feststue, hvor jeg sad og sagde nogle tåbelige ord og sådan noget. Men vi mødes en gang imellem. Det er ikke meget, men jeg synes han er en inspirerende og vedholdende seriøs person, ja. Som også er skide sjov. Ja. Som har god humor. Han har rigtig god humor. Ja. Og han gider at lytte på en. Hvad betyder humoren for dig? hvad betyder den for mig? Eller hvorfor er den så vigtig? Fordi humoren er jo vigtig. Humoren, den kommer af trussel. Igen det der med, at når jeg var i nød som barn, så lavede jeg fis med tingene. Altså for eksempel hele familien plus en svigerdatter tog ud og optrådte i Thy, og det var træls nogle gange. Når man kom hjem fra skole lørdag inden havde weekend, så skulle man øve inde, og der solen skinnede derude. Så kunne vi godt finde på, min bror og jeg, at stikke en fløjte op i næsen. ja. Og du ved, eller slå en brændskid, eller et eller andet, det tror jeg aldrig, vi har gjort. Men så kunne min far, som var et utroligt kærligt menneske, så kunne han godt tage violinbuen og så lige dunke en oveni. Ikke? Ja. Nu. Er det nok? Ja, nu skal han stopper tage, festen. Altså, det er allerede på næste søndag, vi skal ud og optræde i Transformatorforeningen. Ja. Eller Husmorforeningen. Det tror jeg, at min humor er opstået, som min far og mine forældre i det hele taget var nogle... De var vanvittige. Altså, de var rigtig sjove i virkeligheden. Min mor var lige til det sidste, da hun var næsten 97 og døde her sidste år. Dejlig humor. Det er godt at høre med sig. Og jeg kan se på mine børn, at de også har ladet sig inspirere af det. Ja, de har fået lidt. Og mine børnebørn også. Du har jo et billede her af dig og din bror. Var det ham, du så sidenhen har lavet musikken med og komikken med? Det er det nemlig. Det er det nemlig. Han er jo min lillebror, og ja, det er han jo stadigvæk. Ja. Kan man sige. Men jeg kan huske, at noget af det, vi gjorde nogle gange, vi lå under dynen, og så med støvsugerrør, hvad hedder det? Støvsugerslangen. Ja, slangen, ja. Så talte vi til hinanden. Nå ja, så kunne man men lægge så var der en gang, så satte jeg den om bagi og slog en ordentlig skid. Og så skulle der også sige noget der, så kom den der. og så fik han det lige i hovedet. ja, ja. Men altså, det er jo... Det var, der var mange ting, der gjorde, at det var det der af nød, så skulle man bruge humoren for at overleve. Ja. Og så, det førte så til, at det der, som sagt, med at stikke fløjten op i næsen. Ja. Ham her, han hedder Erling. Han hedder Erling. Det er din nye bedste ven. og du, han kan ikke sige noget. Nej. Vi spillede rococo, sådan noget senbarok musik, Lars og jeg, da vi optrådte i Showbiz, og de her tænder, det udviklede simpelthen
det der nummer. Ja. Og der er faktisk lidt mange penge på de tænder her. Mm. Fordi det var en strandvasker, der havde mistet dem. Ja. Og de lå på stranden faktisk lige lidt syd for Hanstholm. Ja. Og jeg samlede dem op i 1978, og de er fulgt mig siden. Så det er en anden mands tænder, ja. Du har. Ja, føj. Og det i sig selv er jo... Men det, ja, hvor får han derfra, sagde mine forældre nogle gange. Ja, hvor får han derfra? Altså, for nu at blive de der kropslige tænder og hår og sådan noget, så... Det der lidt utræer, tænker du på? Ja, har jeg. Det er mit eget hår. Det er dit eget hår? Ja, du skal lige komme ned igen. Ja. Det var noget, jeg ikke fik sendt til min mor, inden hun døde. Ja. Hun plejede at... Jeg plejede at sende det til hende, når jeg skulle klippes korthåret. Ja. Det var så enten lang eller kort hår dengang. Så brugte hun som hårvalg. Du har et andet ord det, der, for det der i dag hedder hair extensions. Hair extensions. Hvor man ligesom sætter ekstra hår ind som fyld. Ja. Ja, men det her hår, jeg kan ikke nænde at smide det væk. Selvom, det er klart, det har jo en stor betydning. Ja. Fordi du nu altid plejede at gøre det. Og hun så brugte det. Ja. Men det, du lavede med din bror, altså det var jo noget, der, altså det havde jo stor betydning. Det er jo noget, I stadigvæk har lidt gang i, men ikke på samme professionelle plan. Nej. Det var jo på et professionelt plan på et tidspunkt. Ja, det var det. Og det udsprang sig efter Bali-turen. Ja. Ja. Og hvad var det, I bestemte jer for der? Vi bestemte os simpelthen for, at nu er vi vist blevet så gode, vi får rundt i 10 år eller sådan noget, som halv. Som, altså, vi levede ikke af det. Vi havde gode jobs på siden af, men vi fik penge fra det. Så man kan vel kalde det halv amatør eller halv professionel. Semiprofessionelle. Semiprofessionelle. Det lyder nemlig rigtig godt. Det lyder nemlig rigtig godt. Og så tog vi så den store beslutning, at det kunne vi nok godt leve af. Ja. Når de andre kunne. Ja. Lige og det kunne vi også nogle år. Ikke så mange år. Så kom der økonomisk krise, og der var et par fly, der fløj ind i... I World Trade Center. Og det er jo en god undskyldning, fordi det var også fordi, vi var ikke gode nok, og vi var ikke, vi mente det ikke alvorligt nok dybest set, det tror jeg ikke på. Nej. Men altså, vi mener det alvorligt på den måde, vi kan ikke lade være, når vi er sammen, og jamen, der skal det. Men så gakker I stadigvæk? Ja. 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 Men altså, og det er jo også det, fordi det giver jer jo noget, altså om man kan leve af det eller ej. Hovedsagen er jo, at man gør de ting, man har lyst til, og de ting, man finder glæde i. Ja, andre kan glædes over. Og andre kan glædes over. Det er faktisk vigtigt for mig. At man har mulighed for at glæde andre. Ja. Eller som du sagde, jamen hjælpe andre med som næstkærlighed, som vi også var inde på. Ja. Og når jeg sådan lige sammenfatter den her time, vi har talt sammen, så er det jo dit liv i en nødskal, det der med at gøre de ting, man har lyst til, fordi man ikke kan lade være. Og også det med at glæde andre og gøre noget godt for andre. På ja, hvis ikke man generer andre med det, så skal man gøre, hvad man har lyst til. Ja, det, lige præcis. Det mener jeg helt seriøst. Ja. Jeg synes, det har været himmelråbende spændende at have dig i studiet. Fordi at alle de mange facetter, du har, og alle de ting, du har oplevet i dit liv, på den maleriske vej gennem livet. Det har jo været med til at gøre sådan, at du er et meget spændende og interessant menneske. Og synes du det? Ja, det synes jeg. Jeg synes, du er et spændende og interessant menneske, og jeg synes, du har alle de facetter og alle de ting, du kan. Og så kan jeg også godt lide det med, jamen, hvis ikke du kan det, og du har lyst til det, så gør du det bare alligevel. Ikke? Altså, du gør bare de ting, som falder dig for. Må jeg spørge dig noget? Ja. Kommer jeg i det der galleri? Er det kloge? Ja. Det gør du, fordi at Klaus Rifbjerg, som netop er død, han sagde jo engang, at der findes 2.000 begavede mennesker i Danmark, og resten de er dumme. Og jeg har så sat mig for personligt at forsøge at finde de 2.000 mennesker. Og indtil videre har jeg fundet 3 eller 4. Og så nu, mens vi har siddet og snakket, så har jeg så tænkt, jamen, jeg tror godt, at du kunne indgå i den kategori under begavede mennesker. Det skulle være mig en stor ære. Så nu er jeg oppe på 5 personer. Tusind tak. Og tusind tak, fordi du vil være med og fortælle om dit liv, dit spændende liv. Tak for nu. Lige måde.